Hvad så det alle sammen, Fleksikker her, og velkommen til en brandny video på min kanal. I dag skal vi høre en unboxing og et review af den her JB Stream 2. Jeg har købt til 1300 kroner. Den er vandtæt, den er bluetooth, den har 10.000 mAh batteri, som kan spille i 15 timer på 50% volume. Den har en indbygget ølåbner, som er en mega fed feature. Og så har den simpelthen den her strop, man kan hænge rundt om sin, krop, så den er nemmere at tage med på far. Men jeg tænker bare, at vi skal gøre med at unboxe den her mega fed pakke. Og nu ringer min telefon. Så lad os da bare komme i gang med at unboxe den her højtaler her. Sådan der. Oh yes. Her har vi skidrækken. Her har vi motherfuckeren. Her har vi simpelthen bæstet. Here it is. Så har vi nogle accessories eller et andet. Men lad os lige kigge på ledningerne først, som er kedelige, og så tager vi højtaleren bagefter. Det her må være den her strop her, med indbygget ølåbne i. Ja, som skal spændes fast på højtaleren. Så tror jeg, vi har nogle ledninger her til at oplade med, eller et eller andet. Fis. Ja, det er det ledning til at oplade med. Oplader. Nogle manualer, der har vi ikke brug for. Og hvad er det her så? Ja, det er også bare en ledning til opladeren. Men lad os gå videre til den lidt mere fede ting, som er højttaleren selvfølgelig. Here is motherfucking it. Den er smød. Det er den virkelig. En lille smule større, jeg regner faktisk, men det gør heller ikke noget. Lad os lige tage den til dig og kigge på, hvordan den ser ud. Jeg har så et close-up af, hvordan den ser ud. Ja, der er skru ned og skru op, tænd, bluetooth, connect, plus, og spil, afspil. Og så har vi de her ting til stroppen der, og så står der JBL på siderne. Og så bag i, så kan man oplade den selvfølgelig. Så her er der opladestik, jackstik, USB-stik og et stik, jeg ikke lige husker, hedder. Så lad os lige få fyret noget strøm på den her, så lad os høre, hvordan den lyder, og hvor højt den kan spille. Så lad os da lige boot den op for første gang. Yes, dejligt lyd. Og så lad os lige connecte. Jeg er nødt til at spille noget NCS musik, jeg har spillet copyrighted. Så det går ikke. Og der kommer også en test af, hvor højt den kan spille bagefter. En decibel test. Altså, det er umuligt at lave en lydtest på den her, fordi at det bliver ekstremt højt, og det er jo udholdeligt at være i rum, hvis det er så højt næsten. Også for naboer og sådan noget. Men den kan spille i hvert fald over 100 decibel sagtens. Og jeg har også set test, hvor den kan spille helt op til 115 decibel. Lad os lige til den her strop her og tage på her. Og der er ølåbner lige her. Skidesmart. Jeg kunne også købe boombox, men det valgte jeg simpelthen ikke at gøre, fordi jeg synes, boombox den fylder sgu for meget den her dag. Det er nemmere at tage med, så det får valgt, jeg kan ikke den her. Og boombox koster også en del mere, så ja. Og så kan man have den rundt om her. Det er skidesmart. Skidesmart. Og den vejer, jeg tror den vejer omkring 2,5 kilo. Så det er ikke så tungt igen. Jeg tænker, det var min unboxing og review af JB Stream 2. Det her er helt klart en højtaler, jeg kan anbefale. Til prisen, og jeg synes, det er deres bedste højtaler i forhold til de andre højtaler, de har lavet. Boombox og Charge 4 og Charge 3 og alle dem, der er. Synes jeg helt klart, det her er den fedeste. En feature, lige glemte at fortælle, det var, at man kan se dens batteri her. Den har 5 prikker fra 0 til 100%, så hver prik er 20% selvfølgelig. Så det var lige en feature, lige glemte at sige. Men ja, det var altså alt for den her video, så vi ses. Hej.